Hej og velkommen til nyhederne. 5 børn blev i går brændt inde i et hus i Skejby. Vi har haft en reporter ude ved området, som spurgte en, der bor tæt ved stedet. Hvad synes du så om, der er 5 børn, der døde inde i det her hus? Bare fordi deres mor gik fra dem og tændte kakkeloven. Det er jo lidt mærkeligt, at der er nogen, der gør det. Det var lidt uhyggeligt at tænke på. Det skete så tæt på. Men synes du, det er jo ikke en specielt god idé at bare tænde en kakkeloven og så tænde i kakkeloven og så bare gå fra sin børn? Hvad synes du om det? Er det en god idé eller? Nej, det er ikke en særlig god idé, fordi de vidste jo sikkert ikke, hvordan man skulle håndtere. Nej, de var også. De sov jo også. Husk, I også kan følge os på de sociale medier. Navnet er bare DR Nyheder. Tak for jer. Velkommen til den her video. Vi har lige haft idræt. Vores hal ligger derovre. Og vi vil nu gå ned i vores omklædningsrum. Ja. Vi. Det er her. Med. Og vi vil nu gå her ind. Hvorfor ligger der her? Oh shit. Hvad fanden? Han er død. Okay, der er en mand derinde. Altså, det er helt vildt mærkeligt. Du er derinde fra. Du er derinde fra. Fuck. Skal vi gå derned? Ja, kom. Jeg har pænt op der. Hvor tror du, han er? Jeg ved det ikke. Han må være. Skal vi lade dig? Fuck, jeg tør næsten ikke at tænke på det. Gå ind. Skal vi gå derind? Ja. Gå væk. Han sidder derinde. Han sidder derinde. Hej og velkommen til videoen. Den her video. Og i dagens anledning har vi taget til Kastede Kirkegård, som ligger her. Og vi vil nu gå ind på det. Yes. Der er nogle rygter om noget i den her kirke her. Og det vil vi ikke finde ud af. Betonmure til lejlighed. Det er altid godt, det er altid godt, det er altid godt. Det er altid godt. Og så du må ikke lukke dig en bar eller noget. Der er også en arbejdsting til den der. Yes. En dame eller en mand, der er blevet begravet der. Træls. Og en der. Alt fint. Der er også nogle
Det ser ting ud til dig. Det sker rigtig så meget her. Der er sådan en krav og sådan noget. Hov, vent lige, jeg kunne lige høre nu. Hold øje der. Lige. Hold øje der. Hvad gør man? Strik. Det er en lang video, det her, tror jeg. Jeg tror, han er bange for mig. Det er min! Jeg er skudt! Hvad finder han? Hvad er der sket? Hvor er han henne? Jeg ved det ikke. Han har slået sig. Hvad? Han har slået sig. Hej. I dag så er vi i en kirke. Lisbjerg kirke, ja. Og hvad hedder det? Den er fucking fed. Og som I kan se herop, så er der et fucking fedt alter. Og så, det er fedt over. Fuck Jesus Christ. Fuck det nice. What the fuck? Okay. Yo, shit. Nej. Oh, fuck. God damn it. Oh, fuck. What the fuck? Shit.